Godt, jeg hedder Martin, og med mig har jeg Mads, Sile og Christine. Vi har valgt at skrive om livet som soldat med overemne 2 verdener. Vores projekt, der vil vi jo gerne ind på mentale og fysiske men fra at være her, og hvordan de har det, hvis man er i militæret. Vi har valgt at bruge en fremlæggelse, som hedder Petja Kutja, som går ud på, at der er 20 billeder, som hver især varer 20 sekunder. Der er mange, der godt kan forholde sig til, at der er nogen, der bliver sendt i krig, og man ikke ved, om de dør dernede, eller om de får psykiske og fysiske skader, når de kommer hjem. Vi har i løbet af det her projekt fået et stort indblik i, hvordan soldaterne føler det, når de er udsendt, og hvordan familien har det med det. I 1992 til 2009 kørte man et forskningsprojekt, og der blandt andet omhandlede, hvorfor soldaterne havde valgt at blive soldat. Mange af soldaterne siger, at det er på grund af de mentale og fysiske udfordringer, og så de kan vise deres sværd. Til sidst nævner soldaterne kammeratskabet som en vigtig faktor. Vi spurgte oversergeant Martin Vad, hvad hans grund var, og han sagde, at det var fordi hans far valgte at blive soldat, og det var en ære for ham, at han kunne følge sin fars fodspor. Hvis en, der er dig nær, bliver sendt i krig, er det både en kamp både for soldaten, men i den grad også for familien. Det er rigtig svært for familien at få deres hverdag til at virke, når der er en mindre. Og så også den der med den konstante uvidsthed, om hændelsen skulle ske, de får en opringning om han er blevet såret, eller skudt, eller død i krig. De fleste er meget bange for, at deres soldat dør i krig, men det er ikke alle, der er. Det kan fx være, hvis nu deres soldat ikke er noget specielt. Måske sidder han bare inde på et kontor. Der er også mange, de ikke kun bange for, at han dør i krig. Måske er de også bange for, at han kommer hjem med en arm eller et ben mindre. Det kan også være, at de er bange for, at han har ændret så meget i personligheden, fordi det kan tage hårdt på familien. Vi har fundet en historie på nettet, som lyder følgende. Jeg var rigtig bange for at miste ham. Inden han tog afsted, sagde han, jeg kan nok godt undvære et ben, men jeg ved med sikkerhed, at jeg ikke kan undvære mine arme og mine hænder. Grunden til, at han sagde, at han havde det sådan, var, at det var vigtigt for ham, at han kunne kramme mig, så snart han kom hjem. Men desværre kom han slet ikke hjem, og det har taget mig rigtig lang tid at komme over det. Når du står ude i felten og skal til at tage et liv, går du igennem en lang række faser. Den vigtigste fase er accept- og bearbejdningsfasen. Det går ud på, at du skal lære at acceptere, at du nu er ved at tage et liv, og derfor skal du lære at bearbejde det bagefter. Når du står ude i felten, så ændrer din mentalitet og moral sig drastisk, og overlevelsesinstinktet tager over. Det er derfor mange soldater får sygdommen PTSD. PTSD, det er en forkortelse af Post-Traumatic Stress Disorder, og på dansk hedder det så posttraumatisk stresssyndrom. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske. Symptomer ved PTSD, man kan få muskelspændinger, så kan man få rysten på hænderne, så kan man få åndedrætsbesvær, så kan man få søvnbesvær, man kan få koncentrationsbesvær, og man kan blive overfølsom over pludselige lyde, og man kan få humørsvingninger, og man kan få forandringer i personligheden, man kan få koldsved, og så tror jeg ikke, der var mere. Inden for militæret kan du blive uddannet som rigtig mange ting. For eksempel kan du blive professionel soldat, og det vil sige, at du er blevet ansat, og du har en ansættelseskontrakt. Så kan du være leder, og Det er selvfølgelig forskelligt, hvordan soldaterne oplever deres udsendelse. 79% af soldaterne siger, at det har været en god oplevelse, og de kan helt klart anbefale, at man søger ind i hæren. 93% af soldaterne siger, at kammeratskabet var fantastisk, og de aldrig oplevede noget bedre. Og 82% af soldaterne har været stolt over, at netop de har gjort international tjeneste. Vi har så været ude og interviewe oversergeant Martin Vad. Vi stillede ham en række spørgsmål. Vi er faktisk positivt overrasket over, hvor positivt hans familie også reagerede på hans udsendelser. Men sådan er det altid været. Han har været udstationeret 4 gange i Irak, Afghanistan, Kosovo og det gamle Balkan. Vi spurgte Martin Vad, om han nogensinde havde fortrudt, at han blev soldat. Og det havde han nogle gange. Det var ikke tit, men det hændte. Specielt fordi, at han havde en datter på 2 og en søn på 1. Og en datter på 5 og en søn på 2.
Og det er sådan lidt et egoistisk job, fordi man er så meget væk hjemmefra. Så jo, når man skal sige farvel til børnene i lufthavnen, så kan det godt være meget hårdt. Okay, vi tror, at i fremtiden vil krig ikke foregå med soldater, men det vil foregå med droner. Grunden til, at vi tror det, er, at vi er sikre på, at der vil komme en kæmpe udvikling, og, og for at sikre, at der ikke kommer så mange ofre, så gør vi så med droner i stedet for. Derfor tror vi også på, at der kommer til at være mindre soldater til rådighed, og at der så kommer til at komme lidt mere ingeniører og teknikere ind over det. I Amerika afsætter man knap 0,5 milliard danske kroner til krigsveteraner om året, mens man her hjemme i Danmark kun afsætter små 25 millioner kroner. Det er slet ikke nok, og soldaterne derhen bliver jo sådan, de har det jo meget bedre at få bedre hjælp og sådan noget. Og så her i Danmark, der er der slet ikke sat nok fokus på soldaterne i forhold til de amerikanske soldater. Og vi synes helt klart godt, at man måske kunne lære noget af det. Altså, men vi mener så også, eller jeg mener i hvert fald også, at krigsveteraner aldrig rigtig har været et stort nok fokuspunkt. Og vi afsætter også kun meget, meget lille budget på omkring 25 millioner til krigsveteraner, og i det hele taget både til forsvar og hæren. Fordi man mener også, fordi vi føler som samfund, vi mener, at bare fordi de har meldt sig frivilligt, at det ikke sådan er anset som en rigtig lønnet arbejdskraft, ligesom mange andre. Og hvis det er, at du får en skade, eller du bliver sprunget i stykker i krig, så er det her forsvaret, der skal betale. Mens hvis du får en lille arbejdsskade, så er det, hvad det hedder, sundhedsministeriet, der skal betale. Så derfor så ser man soldater, som er en eller anden form for anden rangs arbejdskraft, som så ikke får nok fokus. Godt. Nu vil vi hver især fortælle lidt om vores holdninger, og jeg starter. Jeg mener, at gennem det her projekt, så har man fået et indblik i, hvordan soldaterne de har det, og hvor ringe de egentlig har det. Og vi mener også, at det slet ikke gør nok for krigsveteraner. Vi har også fundet ud af, at de ikke har særlig gode vilkår inden ved selve militæret. Og de har ikke en særlig god løn. Jeg synes, at jobbet som soldat, det er meget negativt, eller egoistisk, fordi at alle soldater, de har familie, og familien, de kan jo være kede af det, og rørt af alt det her. Og rørt af alt det her. Okay, nu kan jeg sige. Personligt synes jeg slet ikke, at man afsætter nok penge til krigsveteranerne her hjemme i Danmark. Der blev kun afsat 25 millioner kroner, og de har det slet ikke sådan optimalt som i USA. Der bliver de nærmest behandlet som konger og får knap 0,5 milliard danske kroner om året til hjælp af de psykisk og fysisk ramte soldater. Der er også erstatninger og sådan noget der, og det er der ikke her hjemme i Danmark. Og det er virkelig, det er ikke godt nok. Vi har så også lært, og jeg har også lært noget, der overrasker mig, det er, at udover det, at veteraner de ikke bliver behandlet ordentligt, de ikke får nok erstatning, så er det også det der med, for eksempel USA, de er meget mere åbne om det konkrete budget, de ligger for veteraner i forhold til, hvad Danmark ligger. De snakker altid sådan udenom, for hvad det er, der sådan kan vinde stemmer i forhold til USA, hvor de er helt åbne omkring deres budget.